Foråret er lige på trapperne. Det er dejligt. Og på TV3. Det bare smil og kom i gang. Er her masser af smil af. So smile. Jeg elsker det. De vildeste fester. Holy shit, mand. Vi er tjekket ind nu. De hårdeste udfordringer. Penge! Det er gået stærkt her. Og de største personligheder. Det sidder fast. Det sidder fast. Der sidder de flotte fyre. Stjernesvækkede stunder. I love it. Hver dag. Foråret på TV3.